shit. Hvad foregår der? Jeg er med på Kog'Maw og bliver instantly one-shottet ham og Brand, og så kommer der bare springer dem begge to i luften. Der er godt nok 25 K. Okay, 25 K. 25 100 guld. I kan bare tage tårnet, fordi Kog'Maw er stadigvæk død i 8 sekunder mere. Jeg løber ned og giver midten, men jeg er der ikke endnu, så... Jeg kan faktisk bare gå på Dragon. Jeg har masser af minions. Skal jeg gå på Dragon, eller skal jeg komme op til jer? Nej, jeg starter, så komme op til os. Okay. Også fordi vi har skadet masse på dem og sådan noget, og hvis folk nu bare stod og fuck til noget. Jeg er klar, når du plejer. Vi har også flash. Jamen, jeg venter bare til de går lidt ud. Jeg vil hellere bare vente på, at de går, fordi nogle af minionsene i midt og i midt popper op. Jeg vil gerne gå i midt i stedet, så det er faktisk så godt. Det er den værste. Glem hvad jeg nogensinde har gjort. Okay, det gjorde jeg rigtigt. Det gjorde jeg udenbart rigtig godt, det der. Han løb bare virkelig hurtigt, da jeg trykkede på 0 på grund af det der lose shit. Men hvis Sorten døde faktisk ikke, det var egentlig ret imponerende. Jeg fik dræbt Kog'Maw Rammus. Jeg tror også, vi skulle have haft nogen til, at jeg skulle have løbet bottom eller et eller andet, der push ud der. Wait, what? Minions, eller hvad? Suicide Pact. Nå, de dræbte hende. Ja, okay. Lad os bare noget Dragon Ball. That's rude. Ja, hvad er det for en, den der nye opgraderinger til Lars Whisper? Er det den der, hun har, man tager hele tiden, eller hvad? Der er 2 opgraderinger til Lars Whisper. Nå, er det kun? Ja, der er 2. Den ene reducerer healing, altså Grievous wounds hele tiden, når du slår på folk. Og den anden, det er den med bare extra physical damage. Baseret på hvor meget mere HP de har end dig. Ja, det er præcis. Så hvis du har sådan en modmundo, så vil du egentlig gerne have begge dele. Ja. Så det er derfor, du skal have kæmpe jungle, når du har der en mundo på modstandshold, så har I en hver. Så fucking destruerer I ham. 2'eren Fnatic Connect. Så med counter mundo. Og det er tilbage. Ja, burn. Vi har ikke mange minions, så vi skal bare ind. Dykkedyps. Hold da op, der er mange ord, så. Fucking... Jeg kan ikke tage den for water. Okay, sådan der. Nice. Hold det. Ja, det er det. Fuck, jeg fik ikke noget. Han havde fucking... Okay, Miss Fortens også. Surrender! Holy shit, MF hold, no fucking... Oh my fucking god, det var ridiculous det der. Holy shit, det var mindblowing at se det der. What just happened? Jeg ved, oh my god, det fucking det mega meget, vi missede Kog'Maw.